Velkommen til en ny episode af Det kommer an på, hvad jeg egentlig tror er episode 12. Og det må betyde, at da jeg satte et mål i januar 2022, der sagde jeg til mig selv, nu tager jeg den her podcast seriøs, og nu udgiver jeg hver mandag. Og ved 12. episode, så må det jo være 12 uger, og det er 3 måneder. Så jeg knapper lige en Pepsi Max op her. Øj, en lyd. Og fejre simpelthen, at øh, jeg har kunnet holde ud og lave det her i 12 uger. Øh, og at I har kunnet holde ud og høre på mig og mine gæster i 12 uger. Ah, skål venner. Hvad hedder det? Jeg vil bare sige at tusind, tusind tak, fordi at, at I gider at, at lytte med derude. Og hvis I har lyttet med i hele sæson 2, og sågar sæson 1, så tusind tak, fordi I gider. Gider og blive med at og, og lytte med. Det sætter jeg stor stor pris på. Øhm, og hvis I godt kunne tænke jer indflydelse på podcasten, enten i form af hvad jeg snakker om, når jeg laver de her solo episoder, hvor det bare er mig uden gæst, eller hvilke gæster vi skal have med ind. Jamen så husk at følge, øh, det kommer an på på Instagram, det kommer an paa, så på ind på Instagram og, øh, og, selvfølgelig også mig selv ind på TikTok og Instagram. Øh, men jeg har det sådan, at bare fordi at vi har haft en gæst på før, så er det ikke fordi, de ikke kom på igen. Jeg vil langt hellere have den samme gæst på flere gange, fordi han eller hun er fucking nice, øh, end at jeg skal finde en ny, bare for at have en ny. Så har I godt kunne lide en af de tidligere gæster, som har været med i uh, det, på det kommer an på, jamen så skriv også en kommentar, eventuelt ind på YouTube-kanalen, Øh, hvem det har været, og hvorfor eventuelt, Æh, indtil videre har jeg øh, nyt alle mine øh, samtaler med alle mine gæster, især den, og det har jeg sagt, jeg har sagt det offentligt det her, så jeg tør godt sige det i min podcast også, den med Jonas Germa, den, den gik bare øh, rent ind hos mig, det synes jeg var en virkelig, virkelig god episode, vi snakkede omkring øh, ashwagandha, vi snakkede omkring body dysmorphia og mænd og selvtillid, velvære, basically. Øh, super interessant episode, og jeg tror grund til, at det også har været min, min personlige favorit-episode, øh, er, at, øh, at det er noget, jeg har reflekteret over øh, senere hen. Øh, det er også noget, vi lavede en, en podcast omkring i Der Køres-regi, hvor jeg også før, eller, eller undskyld, efter den er, øh, har tænkt lidt mere over det her body dysmorphia, og hvordan det egentlig nok altid har været en del af, af træning, eller nok altid, det har nok, det har altid været en del af træningen, det her med, at man kigger sig i spejlet, man er egentlig en muskuløs fyr, men man ser stadigvæk den der tynde gut, man var til at starte med, eller den der lidt overvægtige gut eller gutinde, øh, som man var, da man startede med at træne, selvom man egentlig har lavet rigtig, rigtig flot fremgang så det var egentlig bare lidt skudt ud til øh, episoden med, med Jonas Germand. Husk at se eller høre den, hvis I ikke allerede har det. Så skål for episode 12, og skål fordi I gider at lytte eller se med. Mm. Men lad os komme ind til dagens emne. Fordi vi øh, begynder at ramme øh, april måned. Og jeg tror, de fleste er gået i gang, og hvis du ikke er gået i gang med dit sommerkot, jamen, så er det ikke for sent for det første. Men jeg tænkte, det ville være relevant at give mit take på, øh, hvordan man lige kotter ned, fordi det er noget, mange folk gør. Og det vi jo øh, et eller andet sted er lidt heldige med her i Danmark, er, at vi har øh, sæsoner. Fordi at vi har ikke nogen... Øh, dem der lever på Venice Beach, de vil gerne være i form hele året rundt, fordi at du kan gå udenfor, tage trøjen af ligge på stranden hele året rundt. Hvor i Danmark, når vi har sæsoner, jamen, så giver det mening, at vi har øh, nogle bulking seasons, og vi har nogle cutting seasons. Det inviterer i hvert fald en lille smule bedre til det, og det er nok også derfor, at vi helt klart kan se en tendens, at når vi øh, kommer her på den anden side af sommerferien, så vil folk gerne bulke, indtil vi kommer på den anden side af jul, og så vil folk gerne cutte. Og så kører cyklusen ligesom år for år og du vil sikkert øh, kunne nikke genkende lidt til, til tendensen. Øhm, ikke bare det her med at korte, for når vi snakker at korte, så snakker vi ikke et det vægttab. Så er det altså en muskuløs gut eller gut inde, der gerne vil øh, sænke fedtprocenten, således at man har tydeligere muskler. Hvorimod et vægttab vil være en typisk, som er øh, en del overvægtig og skal smide nogle kilo, hvor det handler mere om, hvor mange kilo man smider, og så er det faktisk lidt lige meget, om det er fedtmasse, muskelmasse, væske, whatever, det handler om, at det er et vægttab. Dog vil jeg sige, at det altid er fedt, man selvfølgelig går efter, og dem, der er meget overvægtige, og begynder at tabe sig og kombinere det med styrketræning, vil også ofte bygge noget muskelmasse samtidig med, at de taber fedtet, hvis de mærket ikke har styrketrænet sindssygt meget inden. Øhm, så den her episode er for jer, der gerne vil korte. Det vil altså sige, at man har trænet, man har øh, opbygget noget muskelmasse, og nu vil jeg gerne prøve at vise det her muskelmasse frem, som man har bygget. Så nøglen ved at korte er sådan set, øh, og i, i, i podcastens navns essens, så kommer det an på udgangspunktet, alt afhængig af hvornår man skal gå i gang, hvor aggressiv man skal være. Øh, men også hvad ens mål med kottet er. Fordi hvor langt vil vi ned? Der er helt klart en kæmpe forskel på øh, strandkroppen. Ham eller hende der bare ser godt ud i øh, badetøjet nede på stranden øh, til sommer. Og ham eller hende der skal stå på en bodybuilding scene. Fordi dem der skal stå på en bodybuilding scene øh, skal være en hel del mere lean øh, og kott End øh, et traditionelt sommerkort. Ved et sommerkot der vil vi bare gerne ned vise for os, at vi har nogle flotte mavemuskler og nogle flotte øh, muskler generelt på kroppen, men vi behøver ikke gå gå helt ned, hvor at, at det er rigtig, rigtig sur og røv at være faktisk. Så man skal altid tænke på, okay, hvor, hvad er mit udgangspunkt, og hvad er mit mål, hvor langt vil jeg gerne ned? Og det kan være svært, hvis det er første gang, man cutter. og øh, jeg vil altid sige, at man skal tage sig lidt bedre, eller lidt længere tid, lidt bedre hvad er det, jeg prøver at sige? Jeg vil altid sige, at man altid skal tage sig bedre tid, end man lige tror. Fordi, at hvis man tror, at man kan korte ned på 8 øh, uger, jamen så vil man næsten altid opleve, at man er alt for aggressiv, og derved risikerer vi at tabe muskelmasse i processen. Og hvis du taber muskelmasse, øh, samtidig med at du taber fedtet, jamen så ændrer din fedtprocent sig ikke lige så godt og lige så meget. Det vil sige, at det kan godt være, at du taber lad os bare sige 5-10 kilo, men hvis noget af det har været muskelmasse, så ser du alligevel ikke sådan helt så godt ud, fordi at du har tabt noget muskelmasse undervejs, så du ser en lille smule flad ud og lidt med. Så jo bedre tid vi tager som omkring det her cut, jamen jo nemmere er det også at bevare muskelmassen. Så sigt et sted mellem øh, 3-5 måneder, hvis du gerne vil cutte ned til sommer. Så det første, vi ligesom skal, skal finde ud af, og igen, hellere bruge øh, lidt, en måned længere tid, end en måned for kort tid. Igen fordi, at hvis vi starter i god tid, jamen, så har vi for det første råd til at eh øh, fucke lidt op. Ikke at vi har lyst til det, men det gør processen en lille smule nemmere, at vi stadigvæk kan tage ud i byen, vi kan stadigvæk tage ud og spise osv., fordi vi har, vi har god tid. Øhm, Derudover så er det vigtigste i et cut jo at vedligeholde muskelmassen. Vi kommer ikke i et cut til at bygge særlig meget muskelmasse. Men vi skal træne og spise som om, at vi ønskede at øge vores muskelmasse. Så det betyder, at vi gerne skal have 1,6 til 2,2 gram protein per kilo kropsvægt. Det er for at sikre os, at vores Krop har nok protein til at stadigvæk at enten bygge eller vedligeholde muskelmasse. For dem, der bygger muskelmasse under et kort, enten fordi de er lidt for meget fedt på kroppen, eller fordi de stadigvæk er øh, nye til træning, og at deres træning måske blev en lille smule mere seriøs, fordi at de skulle, øh, de har et mål om, at de skal ud og blive vurderet og set på nede på stranden for eksempel. Og så kan det godt være, at man lige tager sin træning lidt mere seriøst og derfor laver. Øh, nogle gains Så det første vi skal have styr på Er ligesom hvor meget protein vi får Så de her 1,6 til 2,2 gram protein Per kilo kropsvægt øh, Er det vi skyder efter Og det er øh, Der vil vi gerne ligge i den øh, Lidt høje ende Pigerne må gerne ligge en lille smule under Mændene, så mændene vil jeg typisk sige 2 til 2,2 gram vil jeg ofte ligge dem Og en, en kvinde vil jeg ligge øh, Et sted mellem 1,7 til 1,9 cirka. Vi kan alle sammen ligge i hvilket som helst ende af det her øh, interval, og vi skal nok sandsynligvis bevare muskelmasse, men desto mere protein, desto mere sikker er vi lidt på, at, at vi lige holder muskelmassen. Øh, som jeg har øh, sagt i en anden episode, hvor vi snakker omkring, hvordan man finder sine kalorier osv., så, videre, så er protein altid det, vi finder frem til først. Derefter så skal vores øh, hvad hedder det, fedt udgøre 25-35% af kosten, ligesom jeg sagde i denne episode, og resten skal ligesom fyldes ind med kulhydrater. Den nemmeste måde at finde ud af, hvor mange kalorier vi skal ligge på, er ved at, hvis du har tracket dem inden, og har tracket din kropsvægt Jamen så ved du om de kalorier du spiser lige nu Om du tager på af dem Eller om du ikke tager på af dem Hvis du ikke tager på af dem Jamen så er det sådan set bare at øh, sænke dine kalorier Med 2-300 kalorier Og så vil du begynde at tabe dig Bottom line Har du ikke øh, Har du taget på af det De kalorier du spiser nu Jamen så vil du kunne bringe det ned til Igen, alt afhængig af hvor hurtigt du tager på det vil komme an på den enkelte, men så vil du kunne tage den ned til øh, ligevægt, stop overskuddet hver dag en uge eller to, og så gå ind i dit underskud. Øh, for du vil du vel sandsynligvis tabe en lille smule vægt ved at gå ned på, på ligevægt? Der vil ryge noget væsk ud, der vil være mindre mad i kroppen, fordi du spiser mindre, øh, og så stille og roligt vil du relativt hurtigt flatline, altså du vil holde vægten, og derfor kan du gå til et underskud. Øh, men hvis du ikke har trakket din kalorie, hvis du ikke har trakket øh, din vægt, så vil det første være at begynde at track din øh, kost, hvor mange kalorier får du cirka om dagen, øh, og hvordan ser din vægt ud. Og der vil jeg tage, hvor mange, øh, hvad hedder det, hvor meget vejer jeg i gennemsnitligt på ugenligt basis. Det vil sige, hvis jeg vejer mig syv gange i løbet af en uge, jamen, så tager jeg alle de øh, indvejninger gange med. Øh, ganger med hinanden, dividerer med 7, og så har jeg ligesom et gennemsnit for, hvad jeg varede i den uge. Det vil jeg gøre to uger i træk, og på den måde, så har jeg ligesom en øh, vægt at gå ud fra. Når vi har indsamlet to ugers data, jamen så ved vi cirka et, hvor meget, hvordan vores vægt er i uge 1 og 2 i forhold til hinanden, at tager vi på for uge til uge, er vores vægt øh, uændret for uge, til uge, eller taber vi os for uge, til uge. Hvis vi samtidig tracker vores mad så godt vi nu kan, ikke at vi nødvendigvis behøver at sætte nogle kalorier, men så ved vi ligesom, hvis vægten går nedad, jamen det vi har spist indtil videre, det gør vi i underskud. Æh, er vores vægt uændret, så er vi i ligevægt, og har vi taget på, så er vi selvfølgelig i øh, overskud af kalorier. Og derfra har du ligesom din starting point. Så hvis du ikke har tracket din kropsvægt eller øh, din kost inden du vil i gang med dit cut, så vil første step faktisk være, de første to, måske endda tre uger, være at begynde at tracke din kropsvægt, og tracke din mad. På den måde, så kan du ligesom starte cuttet. Øh, vi har en masse fine beregnere øh, på, på nettet. Vi kan bare google, øh, beregn øh, ligevægtsindtag, og den vil skyde et, et tal ud, der er cirka for dig. Og, og det kan du sagtens gå ind og gøre, det er der ikke noget galt i, og ligesom prøve at se, om, det kalorieindtag der bliver spyttet ud til at være dit ligevægt brug eventuelt det kalorieindtag i de her to uger hvor du tracker din vægt hvis du ikke har tracket nogen form for, øh, for koster og kalorier jamen så brug hvad google søgning spytter ud som øh, et guiding point for hvor mange kalorier du skal ligge på dagligt, fordi hvis du bare tager det tal, jamen så vil din vægt afsløre om det her tal er øh, ligevægt overskud eller underskud og derfor kan du så justere når vi så er i gang med vores kort, så lad os sige, at, at du har ligget på ligevægt i de her to uger, og du siger, okay, jamen jeg vil gerne øh, gå i gang med min kort, og jeg har fem måneder til det. Jamen, så sætter vi os i, i et stille og roligt underskud på øh, 200-300 kalorier, og hvis vi samtidig også har, har målt vores skridt til at være, en, lad os bare sige 5000, hvilket er relativt lavt, jamen, så kan vi også skrue lidt på den knap. Hvis vi har gået 5.000 skridt gennemsnitligt i den periode, hvor vi også har vores kropsvægt, jamen, så vil jeg starte med ikke lige at lave nogle ændringer i skridtene, og ligesom bare sætte mig i kalorieunderskud ved at ændre på kosten. Når vi har øh, rammer et et punkt, for det vil vi gen, øh, gradvist undervejs, der vil komme punkter, hvor vores vægt stopper med at tabe, vi stopper med at tabe os, øh, så vil vi skulle skrue på enten vores aktivitetsniveau eller vores kalorier. Så hvis vi har Sætter selv i 200-300 kalorier underskud øh, fra u 3, fordi de, de første to uger fandt vi ud af, hvor vi skulle ligge hen. Jamen, og vi har gået 5.000 skridt. Jamen, når vores vægt så går i stå, altså vi stopper med at tabe os, og det gælder i vores gennemsnitlige ugenlige indvejning, øh, jamen, så begynder vi at skrue eventuelt på vores aktivitetsknap. Så vi øger måske vores gennemsnitlige daglige skridt med 2.000 skridt. 3.000 skridt, måske. Øh, og der vil du se, at i den følge, efterfølgende uge, jamen, der vil du begynde at tabe dig igen. Og sådan begynd, bliver vi egentlig ved med at skrue en lille smule på kosten, en lille smule på aktivitetsniveauet, til at vi kommer i sommerform, basically. Og så holder vi den altid til at, at vi har kørt en to uger, hvor vægten måske ikke har ændret sig. Og vi er sikre på, at vi har fuldt planen. For der er ingen grund til at skrue på knapperne, hvis du har snydt. Hvis du, ikke har, hvis du har for planen, så er der ingen grund til at skrue på kosten eller aktiviteten, fordi du har ikke fuld planen. Så du skal ikke ligge dig i et større underskud, for du har slet ikke været i det planlagte underskud. Så kom tilbage på planen og begynd at tabe dig igen, inden du begynder at skrue på nogen ting. Øh, I forhold til træningen, jamen så vil vi sådan set træne præcis som vi gør, når vi prøver at opbygge muskelmasse. så vi skal stadigvæk tænke på at skabe progressiv overload, vi skal stadigvæk træne tæt på failure, og vi skal stadigvæk træne en varierende øh, øh, antal reps. Så det vil sige, der er ingen grund til at køre højere reps, bare fordi vi cutter. Øh, det er klart, at vi vil ikke have lige så meget energi, fordi mad er brændstof for vores krop, så vi vil ikke have lige så meget energi til at kunne løfte en tung træer for eksempel i bænkpres. Så hold repsene imellem 5 til 15 gentagelser, så vi stadigvæk har nogle, nogle, øh, nogle sæt og nogle øvelser, hvor vi kører de her 5 til 8 reps. Vi har nogle øvelser, hvor vi kører de her 8 til 12 gentagelser, og vi har nogle øvelser, hvor vi kører de her 12 til 15 gentagelser. Faktisk præcis som vi egentlig vil gøre, når vi prøver at opbygge muskelmasse. Så træningen skal ikke ændre sig forfærdelig meget. Det er klart, at vil vi se den samme styrkefremgang, som hvis vi er et overskud? Nej, det vil vi ikke. Men vi vil stadigvæk sagtens kunne lave progressiv overload i den forstand, at vi kan tilføje en gentagelse på de forskellige øvelser. Vi kan også stadigvæk blive stærkere, selvom vi er et underskud af kalorier. Det er klart, at jo længere tid vi er i et underskud af kalorier, og jo længere ned i fedtprocent vi kommer, desto sværere bliver det at opbygge styrke undervejs og skabe progressiv overload. Men det bliver ikke umuligt på noget tidspunkt. Og vi skal også huske på, at vi skal heller ikke sammenligne vores cutting og bulking perioder med hinanden træningsvejs. Så det kan godt være, at du føler, at det går super godt, når du bulker, men det er også fordi, du er i kalorieoverskud, der er ikke noget, der er fuld energi hver gang osv. osv. Men, og det er der ikke, når du er i, en cutting Fase. Når du er et kalorieunderskud, så vil du være i underskud af energi, og derfor er det jo ikke lige så nemt at have energi i sin træning, og derfor er det ikke lige så nemt at have, øh, lave lige så meget progressiv overload, som vi gør i vores offseason eller i vores øh, bulking-periode. Så lad være med at tro, at at, øh, en, at det er en dårlig træning i cutting, bare fordi du er træt, og du ikke øh, føler, at det går lige så hurtigt fremad, som det gør, når du bulker fordi at vi har ikke lige så meget energi. Øh, I starten af kodingfasen skulle det dog gerne være meget uændret. Der skulle du ikke rigtig kunne mærke øh, nogen virkning af kalorunderskuddet, fordi du har været så kort tid i det. Så bare lige for at opsummere, jeg håber, at det gav mening, og hvis det ikke gjorde, hvis der er nogle spørgsmål, så skriv endelig en kommentar i kommentarfeltet ind på YouTube. Men i forhold til kosten, så sørg for, at. Øh, Gå ind på Google som det første, skriv beregn med ligevægtsindtag og find et cirka tal. Brug de første to uger på at spise det her kalorieindtag, og sørg for at veje dig hver dag og udregne gennemsnitsvægten for den uge. Sammenlign derefter de to første, måske tre første uger, hvor du er på, hvad du har regnet ud til at være ligevægt, og se på din gennemsnitlige øh, vægt fra uge til uge, om den stiger, falder eller er uændret. På den måde så ved du, om du er i et overskud, underskud eller ligevægt. Er du i omkring lige vægt, det vil sige at vægten har været relativt uændret, jamen derfor kan du påbegynde et 200 300 kaloriers underskud. Sørg herfor, at du får 1,6 til 2,2 gram protein per kilo kropsvægt du vejer. Sørg for at øh, fedt øh, den mængde fedt, du spiser, udgør 25-35% af de daglige kalorieindtag, og så sørg for, at kulhydrater udgør resten af de kalorier. Tag dig hellere længere tid om at korte, end at gøre det på kort tid, fordi du vil øh, i højere grad tabe muskelmasse. Så gør dig selv den tjeneste, og tag dig selv en måned længere, end du egentlig havde tænkt dig eller havde lyst til i forhold til træningen, så sørg for at du træner præcis som ligesom du gør, når du bulker og prøver at opbygge din muskelmasse sørg for at øh, du stadigvæk skaber progressiv overload om det er at du stiger en lille smule vægt, om det er at du stiger en gentagelse fra uge til uge i øh, øh, nogle øvelser sørg for at det er det samme, og sørg for at du kører i de samme rep ranges cirka 5-15 gentagelser i en varierende mængde af, af øvelser så jeg håber, at øh, I kunne bruge det til noget derude, og skriv endelig, hvis I har nogle kommentarer ind på YouTube-kanalen, øh, hvis I skulle have lyst til at... Øh får jeg et gratis træningsprogram, så har jeg tre gratis træningsprogrammer ind på min hjemmeside, 3 Der vil også være links ned i i beskrivelsen nedenunder. Hvis I ikke har et, et træningsprogram at følge nu, så vil jeg gå ind og anbefale det. Jeg har både et nybegynderprogram og så har jeg to mere advanced programmer. De alle sammen er 12 til 14 uger. Øh, som vil være en god, øh, er en god tidsramme for at køre et program Og man vil altid kunne lave det samme program to gange Det vil sige at du i bund og grund har øh, et helt års træning Hvis du vælger at køre 14 ugers to gange og 12 ugers programmet to gange Så har du sådan set til, til et helt år Så gå ind og download dem, de er helt gratis Og der vil være et link i beskrivelsen nedenunder. Så vil jeg sige uh, tusind tak fordi I har lyttet med, og hvis det er din første episode, og du stadigvæk lytter med, så tusind tusind tak og velkommen til, og for jer der lytter fast med hver mandag morgen, uh, eller bare hver uge, <laughs> og når I nu har tid til det, tusind tak for støtten, det sætter jeg super, super meget pris på, og uh, så håber jeg at vi lyttes ved i næste uge klokken 6. Peace out.